Ehud. Yes, this is singing. God aften, børn. Men israelitterne gjorde på ny, hvad der var ondt i Herrens øjne. Og Herren gav Moabs kong Eglon magt over dem, fordi de gjorde, hvad der var ondt i Herrens øjne. Han samlede ammonitterne og amalekitterne hos sig, og så drog han ud og slog israelitterne og erobrede Palmebyen. 18 år var israelitterne underkastet Moabs konge Eglon. Israelitterne råbte til Herren, og han lod en befrier fremstå, Benjaminitten Ehud, Geras søn. Han var kajthåndet. En gang sendte israelitterne ham til Moabs kong Eglon med tribut. Ehud lavede sig et tveægget sværd, en gomed lang, og spændte det om linden på højre side under klæder. Og så bragte han tributten til Moabitterkongen Eglon. Eglon var en meget fed mand. Da Ehud havde afleveret tributten, fulgtes han med de folk, der havde båret den. Fra Pesilim ved Gilgal vendte han tilbage og lod meddele: Jeg har noget at sige til dig under 4 øjne, konge. Stilhed, befalede kongen, og alle, der stod omkring ham, gik ud. Da Ehud kom ind til ham, sad han alene i sit kølige værelse ovenpå. Ehud sagde: Jeg har et ord fra Gud til dig. Kongen rejste sig fra stolen. Og Ehud rakte sit venstre hånd ud og greb sværdet, som han havde ved sin højre side, og jog det i maven på ham, så skæftet gik ind sammen med klingen, og fedtet lukkede sig om klingen, for han trak ikke sværdet ud af maven på ham. Godnat, og sov godt.